Men jeg åbner lige et drop venom. Ja. Please ikke gå ind igennem. Ja, en pot! Jeg har fået sådan en ripped comic. Octane rap. Det er sejt. Så åbner jeg lige mit sportsdrop. Savly, du Please åbner no. et mest sportsdrop. Nej, et sportsdrop, og så fik jeg et eller andet tryform. Er I Lige klar? klar. Ja. Ja. Optager du, eller? Ja. Okay. Nu vil du Så ud. cheater. Ja, jeg tjekker. Det er ikke sådan, jeg er helt Den er jeg perfekt. klar på. Du var klar på den, du. Jeg var klar på den, men jeg gjorde lidt for sent. Jeg ved ikke, hvad jeg Nej, det var også svært for Du mig. har Det lavet var. Du har det. Ja, han kom først. Men det er fint. Det er min. Ludvig, den har du. Eller Anders. En af dem. Ja, den har Anders. Anders han sagde også, at han havde den, så jeg prøvede ikke sådan. Nå, okay, det hørte jeg ikke. Jeg sad Ludvig. Jeg sad og bumpede en af dem, så han ikke kunne komme op på den. Så ja, jeg havde det. Ja, jeg går bagud. Ja. Nej, Ludvig. Nej, det er min. Jeg har- Jeg læste den. Der har været dårligt. Jeg er nede. Der øver jeg mig stadig i en træning. Smukt. Jeg har intet boost, så jeg håber, I er på mål. Hvis jeg lige venter på Mig og Anders, vi er på mål. Ja! Ja. Nu vil du ikke noget boost. Jeg ved det. Jeg tror lige, jeg venter lige på den der boost, fordi jeg ved, det er sådan en meget dårlig ting at gøre. Nice. Den går ikke i. Lucky. Så spiller vi Ej, jeg regner heller ikke med den, og den går i. Den går heller ikke i. Jeg folk, de er gode til saves, i hvert fald til defense. Det er det eneste, de er gode til. Ja, det var nok bare det eneste. Ej, jeg har lagt den ind over. Det er min. Nej, det er min. De scorer nu 4. Ej, så Det tæt. er min. Jeg slår på Banderslang. Ej, det er også træls. Så får jeg den ikke. Så vinder han 15-15. Og jeg kommer til at bombe Banderslang. Ej, men det der mål, der de lavede, det var så heldig, fordi den ville have ramt korsbånd og hoppet ud, men så var hans teammate deroppe. Men der skal en af jer. Den har jeg. Anders, du køber op. Den har jeg ikke helt, den der, som jeg forventer. Shit, der kom Ned med den. Jeg har intet boost. Nice, Anders. Jeg køber den der. challenge. Ludvig? Og 9. Ej, jeg hopper alt for højt. Jeg behøver ikke engang gøre noget. Ej, flot. Nice shot. Jeg behøver ikke at gøre noget. Ej, det var godt, jeg ikke... Nå, det var godt, jeg ikke ramte den der, fordi så ville jeg brænde den på en eller anden måde. Hopefully, ja. Jeg vil bare rundt på backfoot. Anders, skal du sige. Tag den der. Prøv at få den der. Prøv den. Ja. Ja. Jeg skulle bare lige se, hvis de bare havde det niveau. Nej, ikke. Det har Ludvig. Så misser jeg. Har jeg? Den har jeg også. Så rammer han. Der er det også træls. Det er min. Det er også min. Jeg skyder den op, så kan jeg egentlig lave op for den der, hvis de er smukt. Ej, det fyrer den ned. Ja, tak. Det er rigtig godt, som han rammer. Ej, så bomber du mig. Ja. Spil sammen. Ja, jeg ved det. Ja. Vi skal lige snakke lidt mere sammen, når vi sad. Ej. Jeg kigger ud fra bussen, og så rammer jeg dig. Det synes jeg det er er det eneste, ikke der ikke må ske her. Så går jeg ud efter boost. Det er derfor, du går efter boost nu, så skal du ikke have ballcamp på. Jamen, jeg havde heller ikke ballcamp på. Jeg tog den af lige når jeg skulle til at køre ind for boostet, rammer jeg nøje. Nu cheatede det ikke igen. Ej, det er min. Og så har jeg den ikke. Ej, det er min. Du skal lære at huske at cheat. Og hvad er det der? Du sidder bare og kukker. Inden. Altså. Ej, det er min.
jeg troede, jeg ville ramme den igen. Han nok brænder. Op på den, op på den. Ej, det er min, for jeg ramte dig. Det var det bare. Smuk. Vi kan stadig lave comeback, gutter. Jamen altså. Hvad ja? Det er da det du, så. Det, så må Han du. har, du ramte den lige præcis. Jeg cheater. Ej, det er min. Nej, det er fint. Så har Nora den der. Du må Nora have den der. Godt. Så det er godt, du ikke faker. Nej. Klip for det. Gå her og få den der boost. Nej. Nej. Jeg kender det, Anders. Jeg kender det. Det er fint. Jeg kører back. Jeg kører tilbage. Nu vil du køre op nu. Nu vil... Ja. Oh my god. Ej, det er min. Det var med et uheld. Det var med et uheld. Altså, jeg sidder her og Jeg sagde, du skulle køre op, Ja. men jeg sidder og hårdstage eller hvad. Du skal jo ikke... Jeg er hårdstage, ikke? Jeg er hårdstage heller ikke. Du sad og prøvede et eller andet. Nej, jeg gjorde ikke. Du sad Nej. bare og hoppede rundt. Jo. Jeg Det gjorde kiggede på dig. Jeg havde ikke engang... Jeg lavede et half-flip. Jeg lavede et half-flip. Og det gik rent faktisk virkelig godt. Ej, jeg kan synes ikke finde ud af, at flyve. Ja. Så posten så. Så. Nu er det. Ej, den får jeg lige præcis ikke. Jo, kom nu. Nu er vi. Down boost, bro! Ej, den kunne du godt have haft selv. Jeg havde 2 boost! Anders, du er bare Smukt. bedre. Anders, du er bedre. Ej, men det er også træls, at jeg havde 2 boost. Det er lige meget. Anders han er bedre. Det er lige Anders meget. er bedre. Så er det godt, han er... bedre. Så er det godt, man kalder ham Mr. K. Det er derfor, vi altid har kaldt Anders det hemmelige. Så er der mål. Ja. Så er det mål! Ja! Ja! Fuck, du god! Fuck, I god, gutter! What a comeback! Et comeback. Hallo, Anders, du laver... Søs, bro, dig og... I to ikke sidder og hard carry mig. Fik jeg overhovedet 1 mål i hele spillet? Nej. Holy hard carry, gutter. Nej, GG. Seriøst. nej, det må da ikke ske. Hvordan sker Ej. Eller, vi har det på video, Anders. Det er det bedste. Nej, hvordan fejler det Nu, så hårdt? jeg kunne... Anders, jeg kom til guld 3. Nej, Anders, du mener synes ikke, at den ikke streamet. Nej, den. Jeg troede lige. Bro, Anders, kom du også i guld 3 af det der? Jeg har været i 3 nogle game. Nå, jeg er lige kommet i guld 3 division 1, på grund af, at I spillede så godt. Det er på grund af, at I fik alle de der syge mål. Ej, hvor I gode, gutter. Seriøst. Fordi jeg clutchede. Ja, jeg synes, Anders han clutch, og så kom noget for det der ikke overtime-spil. Eller I to i hard carrier. Fuldstændig. Nu vil du skal cheat den her gang, ikke? Ja, jeg cheater. Nej, prøv at dyrke den strategi. Så har jeg den. Nej, du skal jo ikke køre, det er jo netop det, der er det fede ved det. Hvor der går. Så er der en, det skulle være en der, okay. Ludvig, det fede ved, at jeg ikke valgte at køre der, det var jo netop, der var ingen, der skulle køre. Nå, godt, safe. Jeg fik safen. Har du, Anders? Nå, Nice, Ludvig. Ja. altså reset mit flik. Giv mig hans boost. Jeg skal lægge den lidt ind. Ej, det var alt for hårdt. Hvad fuck var det der, jeg lige lavede? Den har Jeg du nu. flyver op på den nu. Det gør jeg. Jeg fløj lige op på den, for så vi lige kunne gøre et eller andet fejl. De fløj alle så. Der var 2 andre, der fløj på den. Det var lidt Er der en, der bomber? Tak. Op på den nu. Jeg havde en til mig, så jeg ikke har. Hvor er den, jeg klar på? Er der nogen mål? Godt. Altså, Anders. Jeg kigger. Ja. Nej. Ej, det er lock. Det der, det er lock. Ej, jeg sælger søst. Ej, søst. Ej, det er min var. Hvorfor er du på backboardet der? Det ved jeg ikke. Jeg troede, jeg lige kunne få den der, og så
prøvede jeg at gøre det, så flipper min bil ud, når jeg prøvede det at redde den. Og så sideflippede den først. Men en gang, hvor du skal lave et backflip eller noget. Ja. What? Jeg sagde Ludvig. Og så kommer jeg lidt til mor. Jeg fik ikke engang et save det der. Nej. Ej, det fik det. Han kan ikke komme. Det kan han ikke. Altså, Så vi skal lige logge ind, dreng, okay? Det er også mig selv. hvordan? Jeg fik ikke nogen. Hvordan brændte de begge to? Det ved jeg ikke. Jeg er dårlig. Jeg bombede ham derude. Nice, Ludvig. Så får han den. Det er fint, det er fint. Lægger ind. Hej. Ja, undskyld. Ej. Hej. Så rammer jeg den lige præcis. Flip reset. Nice, Ludvig. Det er fint. Jeg er godt glad. Lad nu. Ja, tak, Ludvig. Ej, hvad laver jeg? Det er fint, det er fint. Jeg bliver så bombet af ham her. Jeg kan ikke lide det. Jeg bombede ham. Nu vi... Så spiller jeg. Nå, Ludvig, der hopper du på. Nice. Så sideflipper jeg. Jamen, det gør ikke noget andet sådan. Jeg har hentet boost. Ah, Ludvig. Nice. Jeg sidder lige og spiller lidt hernede. Okay, Ludvig, det bliver lige side, tænker jeg. Jeg kører op. Hvis du kører på den der. Nej, så dobbelthopper jeg på net. Jeg troede, han skudte den op. Ej. Nej, det her. Det kan han jo. Jamen, jeg troede den med bounce. Det er på grund af, at jeg troede den med bounce, Anders. Så rammer han den lige ved kanten. Jeg troede søs den med bounce. Den kunne ikke engang komme så højt op. Jamen, det er på grund af, at jeg troede den med bounce. Og en bounce skal fandme bounce. Fordi... Ja, ikke så Kommer meget. ham der bare støvsøgten, der pusher den taget. Ja, tak. Ludvig logger ind. Ja, det er rart. Ja, Kæft, hvor er det heldigt, mand. Jeg ved det. Jeg elsker det. Men det var stadig clean, synes jeg. En i montagen. When your teammate carries, det skal være titlen. Sådan jeg ikke dør. så direkte ind over igen, der så kom. Ja, du kan ikke. Ej, det skal være. Godt. Der rammer du. Jeg ramte ham ikke, jeg så ham. Jeg kører lige så spil her. Nice. Jeg behøver ikke mere boost. Ej, jo, det gør jeg. Så. Jeg er tilbage. Jeg har. Jeg skal bare lige være sikker. Jamen, det gør jeg ikke. Det er lige der, sådan skulle til at flikke. Nogen, der kan komme og tage over. Ja, jeg kan godt. Der kommer der, sagde lige, der kommer Anders' aura, eller hvad? Nej, han sagde, kommer der nogen, der tager over her. Nå, jeg tror, han sagde, her kommer Anders' aura. Jeg har virkelig brug for den her boost. Ja, Nej. jeg kan ikke få den der boost. Ej, så frontflipper jeg. Du vil den der smart. Ej, så... Ej, så frontflipper jeg, når jeg skal tage op og...
Nu går jeg ind i settings, så lige gør noget fedt. Okay, godt. Okay. Jeg cheater. Hvad laver han? Holy grief. Han skriver meget for. Ej, så er du Ham bare der, lukket han er den. sweat. Ham der? Holy nerf. Han er legit en smurf, ham der. Det var ham, der kørte i kick-off med. Han altså ved godt kick-offen, så flippede han bare hele tiden. Hallo. Jeg vil porte ham i enden af game, men lige nu, han skal ikke blive bandet midt game. Fordi han er Kan god. han heller ikke. Ja. Report bliver først selv efter gamer. Så står der, så hver gang du reporter, så står der report will be sent efter game. Så hvis der er en hacker i dit game, så kan du først få ham, så kan du ikke bare få ham ud af gamet med det samme. Nej, han bliver bare bandet bagefter gamet. Nå. Okay, det er også træls. Nå, den har du. Du må ikke sælge. Okay, godt. Nej, jeg sælger ikke. Vi... Så hårdt så. Okay. Okay. Ja. Nu stopper jeg lige med at snakke. Du cheater. Når man skal cheat, skal man ikke bruge sit boost, du skal bare wave det. Men det er bare lige... Du ved det, det er bare fordi du, boostet bare alt boost. Jeg føler, at jeg sidder og kukker lidt hårdt. Jeg kan mærke det. Han prøver at redde den, men han har ikke niveau til det. Så, okay, what a speed flip. De er alle sammen smurfs, dem her. Ej, det er sidst min. Ej, jeg kan gå søs bag dig, og så fejler vi. Ej, det er træls. Men hvad med jo med, de alle sammen er smurfs? Hvis de alle sammen er smurfs, hvorfor laver de ikke selvmål? Smurfs? Jeg tror ikke, du forstår, hvad smurf er. Nå, er det ikke sådan nogen, der lader som om de er dårlige, og så bliver gode? Eller? Nej, det er sådan nogle, der er sygt gode og spiller. Det er champ. Du ved, Smurf, Nå! det er sådan nogle, der er sygt gode. Så går de ind på andre accounts, hvor de sidder og spiller lav rank, og så sidder og spiller mod os, og eller sidder og kan teach, eller sidder og carry andre folk. Men så nemlig så spiller de nemlig mod Så er det champs, eller sådan noget. Champ eller grand champ. Eller jeg selv. Nej, der er ikke nogen af sig selv, der er smurfer, fordi de er Nej! Nej, hvad laver jeg? Ej, hvad laver jeg? Ej, det synes der, jeg. det er lidt sådan. Ej, jeg ved det. Men jeg ved heller ikke, hvad der skete der. Ja, jeg synes, hvad skal jeg gøre? Jeg er til at Men eller vi sidder. Altså... Ja, de vinder den her. Jeg ved det. Jeg synes, det er træls, at folk sidder og spiller Smurfs. Det er ikke engang smurfs. Only speed flip. Det kan folk godt, der spiller 3v3 guld. De kan godt spille. Ja, men det er guld. Det er bare lige det. Ja, men det er tit platspillere, fordi at 3v3 rank system, det er helt ud af skide. Jeg går ind og... det var alt for dårligt. Den jeg lagt den af. Ja. Jeg tager min boost med vilje, bro. Han havde søst fuld. Tror jeg. Ja, det der. Ej, vi laver det. Ja. Så vi ser effekt.
wall dash, de lavede. Jeg Ej, hvad laver jeg så sideflipper? Jeg fik lige ham her også. Boost. Ej, jeg rammer den virkelig Tag den op ad væggen, tag den op ad væggen. Godt. Så kan du ramme den. Jeg ramte den. Du ramte den, men... Ja, det blev også direkte ind til ham. Han kommer så også op på den. Du har kørt på den, Anders. Nice. Nice. Jeg Ved du bomber kører ham. på den? Nå? Ja. Åh. Han vil gerne lade mig køre på den. Ej, så bliver jeg synes flip over. Det var ikke engang en flip, men okay. Det er jo ikke sjovt at spille mod dem her. Nej. De her folk, de er ikke gode. Det ved vi jo faktisk rigtig gerne at vide. Så skriver han lige om det Grand Chain. Der er synes ingen guld på denne jord, der gør det der. Sådan ingen guld kan gøre det der. Sådan ingen normal guldspiller. Jo, det kan det godt. Du spiller. Ja, det er det. Vi kan godt. Se, der står most champs. Han er legit champ. Altså. Er det whack, eller er det whack? De er seriøst champ, bro. Hvad skal vi Hvor kan gøre? du se most champion? Det er på grund af, at han har sådan... En eller anden word. Nej, han skrev det til mig. Jeg spurgte ham, hvilken rank han var. Og så skrev han Grand Champ. Nej, Champ, undskyld. Men det er jo ikke sjovt. Prøv at se det der! Hvor fanden rammer lige sådan en flip reset? Altså, det er jo sjovt. Det synes bare irriterende. Altså, skal vi spille den der 2v2 på Fathalon? Ja. Skulle vi jo. Okay, nu er det så mig og Anders, vi skal spille den her 2v2 Pentathlon. Så du kan bare du kan bare sidde i training eller spille games, imens mig og Anders vi spiller den. Når vi er færdige, så ring, så kan vi jo spille igen. Jeg prøver lige at spørge Jens, om han vil spille. Vil han ikke have spillet med sin far? Okay, Anders kan ikke lige... Anders kan ikke lige... Hvornår kommer I tilbage, tror jeg? Det ved jeg ikke. Sådan, det ved vi ikke. Okay. I er inviteret. Det gør vi. Drop shot, rumble, spike drop, heat seeker, split shot, heat seeker, position rumble. Hvor kan du se det hele? Hvor kan du se det? Det ved jeg ikke. Det er Hvor- når man sætter en ind. Jamen, hvordan ved du så alle de der ting? Det står derinde. Det står der, når du register. Men Anders... Det er på grund af, at jeg undrede om, fordi inde i settings, ikke? Nej, ikke inde i settings, inde i play, så inde i, hvad hedder det? Derinde, hvor du kan vælge area, nej ikke area, det er på grund af, at du kan ændre, hvad for en region du er fra, ikke? Mm. Og jeg har hørt, at nogle af regionsene, de er nemmere end andre. Ja. Så hvis du går ind i Indian region, så spiller du mod bots. Hvis du går ind i Oceania, så spiller du endnu værre bots. Så det er bare det at... Ping. Vi har legit ping på 300. Ja, okay. Men hvis du... Ja, okay, det er på grund af serversen, at de trash, er det ikke? Nej, det er fordi, det er sygt langt væk. Men hvis du bare er sygt godt internet. Stadigvæk. Jeg har det bedste, vi kan få. Jeg har lyst til at sige, at jeg har det bedste, man kan få, men det tror jeg ikke, jeg har.